300 her. Et P som post. Post? Nej. Ja. Skal du have noget, så er det nu 1000. Et H som Henry. Jeppelebelebele. 1060. Jeg kører igen. Og et D som Dennis. Ja. 1860, der bliver ringet. Så vil jeg gerne have lov at gætte på Hyllebusk. Ja, det er rigtigt. Hyllebusk. Meget flot. 1860. Butikken vil vi gerne præsentere dig for her. Den er der. Ja. Ja. Værsgo. Tak. Ja, her bliver det jo altså til en stor African fridge. Lige. Er det som blomster, så skal der være hul i bunden, ellers så rådner blomsterne. Ja. Kan også putte alt muligt andet i. Netop, ja. Du kan også komme den på hovedet. Det kunne jeg også. 2960, tillykke med det. Tak. Du er kommet i finalen, og hvad ved jeg, alt muligt, ikke? Lykke til, smiler dig, Ivan. Det er godt nok. Og du får et ur med hjem til Balka. Ja. Tusind tak for i aften. Vi er her igen i morgen aften. Der er det altså 7:30.